bring you sexy back. What the fuck skete det her? Oh shit. Præcis. Det var det, der kom. Lige pludselig kom du bare hernede, og så kom du op, gik du derop igen på tredje sal, og så tænkte jeg, what the fuck? Minus tredje sal må det så være. Det er sgu da meget fedt. Eller noget. Ja, fucking damn it. Nu kan du også komme op igen, hvis du har lyst. Det har jeg ikke. Nu bliver jeg hernede. Alright. Så er jeg på vej op nu, men hvad fanden? Det kan jeg se. Emil. Det er sådan en, vi skal bruge. Sådan. Nå. Det brugte jeg så åbenbart alt det iron, jeg havde på. Nå, så går vi da bare ned igen. Det er fint. Ja, ja. Nå, nå. Jeg knakker lige mine fingre. Det er godt, du knakker godt. Føles det ikke herskønt at knakke fingre? Jo. Sådan en knak engang imellem der. Ja, det er rart. Det er da, når man knakker fingre, ikke? Det knakker godt og godt. Jeg kan godt dig. Kom her. Kom her. Yeah. I got it. I got it for my mama. Fed sang, fed sang. Ja. Åh, det er en god penge. Oh, what is that? Det er topaz. Topaz. Ja, yeah. Man kan lave farvelys med det. Sådan, hvis man får finder en safir, kan man lave blå torches. That is sgu da dejligt. Lige præcis lige. Men de er bedre at sælge, man får mega meget for dem. Så skal vi også have fat på en merch. Det kan vi faktisk, ja. Og det magter jeg ikke lige nu. Nej. Jamen, det er jo godt nok, så. Sådan. Fedt. Nej! Sådan. On the road again. Op, jeg har lige lavet et svær til dig. Fedt. Et nyt svær. Det var en lille smule bedre. Fedt. Not much, but a little bit, jo. Fedt, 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 fedt. Hvor lang tid har vi optaget egentlig? Pas. Fordi klokken er 22 nu. Er den det? Ja. Hold lige kæft. Sagerne går stærkt, jo. Det er det. Men så var det også her i går, ikke? Så fandt jeg lige den her sten. Den var flot. Det var den. Så viste jeg den til min mor, og så tænkte hun, den er sgu da ikke normal. Så siger jeg, næh. Retard stone eller noget? Det gik ikke mening. Jeg gik heller ikke mening, så det er fint nok. Det er en del af min personlighed. What's up, man? Har jeg lige kastet svært til dig nu? Jeg har ikke fået det. Wooden sword. Har du nu? Ja. Er du sikker på, at det er bedre? Ja. Hvordan fanden kan wooden være bedre end kobber? Det ved jeg ikke. Kobber det, kobber det skade 5, og wooden det skade 7. Ja, det så jeg godt lige. Giver ingen mening. Men... Det er fordi, at Pocahontas, hun er så flot, så... Mhm. Jeg befaler. Nice one, man. Lad den bare igen. Så. Og så kører vi. Hop! Så er det. Du lavede en træklods op i... Then you can lære det, det. Vi skal have en dør der, tror jeg. Lad en dør ud til hver sin side, så.
Nej, jeg tror faktisk kun, det er nødvendigt over til den ene side. Der er mest. Hvad? QAEF orange. Jeg har en dør. Fedt. Her. Okay. Her. This side. Yes. Alright then. Der er mest cave. No. My block of wood. Hey. I placed the door. Åh, det ser fedt ud, når man åbner. Ja. Kommer bare lys. Oop. Let there be light. Let there be light. What are you doing now? Mining. Eller? Mining your own business. hvad er der hernede? Åh. Oh. Fedt. Hey. Så. Nu er det fandme flot, så kan vi også lige gå her. Hvorfor går der en kårpæk i sådan her? Gør det? Jeg kaster ikke med noget. Det er nok din egen. Jeg tror, jeg kommer til at kaste min egen. Men da jeg kiggede op på min inventory, så var den der. Så tænkte jeg... Hæh! Og så... Ved jeg ikke, hvad det var. Ja, så var det mærkeligt lige der. Now, you gotta get in here. Get in here, you prick. Kom til her. Kom så der. Kom så. Kom så. Kom så. Du skal dø nu. Hey, nu er den jo inde i huset. Den skal komme ud, siger man jo. Hvordan kommer vi op? Kom. Du hopper. Nå, på den måde, det ved jeg ikke. Jo, der skal... Jo, jeg kommer ned og gør det for dig lige om lidt, så. Fint. Nej. Når du engang er levet op. Jeg døde midt i huset, mand. Når du engang er levet op. Ja. Det tager 4 timer. Okay, gør det ikke. Ja. Oh, ja. Så går vi ned igen. Sådan der. Så er det så fint, så flatter, fint, fint, flatter, flatter, fint, fint, flatter, flatter, fint. Det var hårdt at sige fint, flatter, flatter, fint. Åh, oh, nej. Jo. Get it away. Use your hammer, man. Use your hammer. Den er meget flot. Stjerne! Er du blevet pornostjerne? Er det ikke 3, man skal have? Nej, det er 10. Nå, ja. Det ligger jo sådan i nærmeste fremtid, jo. Ja. Bare gå ud og lede efter dem, så. Ej, der er noget kover, tror jeg. Jeg tror, det er kover, jeg har fået. Der er masser af kover. Det er deroppe. Det er faktisk godt. Træ er bedre end kover, hvad det sker der. That makes no sense. Jo. Jeg tror, jeg har fundet sand. kom du ned og... Mhm. Hov, fint. Kan jeg lande dernede ved dig? Det gør nok ondt. Yes. Det var ikke meget, det meste, men... Det gjorde ondt. Men du var så little bit, ja. Kan du place noget? Noget? Jeg kan lige ind og hugge noget selv, dog. Fail. No. Yes. It was my meaning. Jamen, det der vand der. Det var det, der var fail. Jeg tror, det var mig, der var fail. Jamen, det er du også. Fuck dig. Nej, jeg skal jo sådan set op. Først. Nej, jeg kan sgu da lave det her fra gang. Jeg kunne ikke få så mange, men okay. Hov. Mangler du 3? Kan man ikke få det der væk? Mangler du 3? Ja, gør jeg faktisk. Om vi kan få det væk? Ja, om vi kan få... Vandet? Ja. Sådan. Vi skal man nemlig hoppe højere. Hopper du? Hvad? Hopper du? Ja. Yeah. Det kunne jeg ikke sige. Nu gør jeg. Altså, det var med der. Ja. Yeah. Okay.
Hey. Son of a bitch. Så. Dude. Ja. Can I get up, please? Hvis du vil. Man kan, hvad man vil. Sådan. Hvorfor? This is going to take a while. Yes. Jeg kan godt lide, at vi næsten skal bruge 3 episoder på mig. Ja. Der var en stjerne. Jeg hørte den. Det hørte jeg også. Giv mig. Så tager jeg bare mere liv. Aha. Hvad? Så tager jeg bare de der life crystals. Der er ingen lige derovre. Hvad? Der er ingen lige der. Oh. Flot. Der var jeg tæt på at dø der. Fordi jeg var uopmærksom. Din skyld er det samme, Simon. Nej. Jo. Nu bliver jeg sikkert ukoncentreret igen. Hvad? Jeg kan ikke komme op igen. Kan vi ikke kaste noget træ ned i den der skak der? Så må vi se, hvordan den går. Jo, jeg kan også smide noget jord ned. Nej, men det er mere, så jeg kan lave platformen. Nå, jo. Jeg kan også smide nogle platformer ned, hvis det er. Ja. Det kunne du jo også. Så sørg for at gøre det i den side, hvor der ikke er platformen på. Ellers så ligger de der. Ja, det man kaster på. Du tager bare... Du klikker på dine ting i inventoryen, og så... Klikker du ud fra den, og så kaster den. Men det gjorde jeg bare lige før, det gav bare ikke rigtig nogen mening. Prøv at trykke nu. Klik. What the fuck? Jeg tror, det er højre klik, kan ikke? Eller, hvad er cool. Ah, shit. Worm. Go away. Go away. You have to kill that. Go away. Oh, god. Kom her, din lorteworm. Kom her. Au, au. Lorteworm. Prøv at se her, dude. Sådan her. Ja, højreklik. Tag den ud. Højreklik. Give me back. Thank you. They're coming. Åh, oh, nej, ja. Yeah. De lægger ned. Sådan. Lægger ned? Ja. Smakker han med 24? Nej, 26. Det er det også. Sat. Kommer du op? Ja. Yeah. Smukt. Passer meget godt. I'm coming kan lave, home. Kan man lave senge, det kan jeg ikke huske. Det kan man godt. Skal jeg lave nogle senge? Så skal vi bruge cobweb. Og en symaskine. Eller, det ligner en symaskine. Jeg har sjovt nok lige fået fat i noget cobweb. Jeg har 15 styks. Ja, vi mangler bare en symaskine. Hvordan laver man sådan en? Fanden havde. Sådan en. Det lyder godt. Men det bliver jo nok i næste episode. Det bliver næste episode, fordi vi slutter nemlig af nu. Så tak for mad alle sammen, og spis godt, og glædelig jul og godt nytår. Ja. Selvom vi er lidt for sent ude, men godt nytår. Happy New Year, man. Tak fordi I så med. Vi ses
senere. Comment, rate, subscribe. Og sig hej til jeres mor fra mig. Sig, hvis I kan lide. Vi ses. Hej. Det er til dig jo. Alt sammen. Ja, for vi er jo kærester her i. Vi skal giftes. Men så skal vi have lavet en kirke også. Det skal vi faktisk have gjort. Det kunne ikke være så sjovt. Bygge en kirke, det bliver vi nødt til. Jo, til vores... Til vores bryllup. Vi bygger vores egen kirke til vores eget bryllup. Fuck, det er swag, kan jeg.